Så er tømmeren i gang med en laks. Ja, lad os nu se, det er en laks. Så lad nu se, hvad det er. Det var meget store for lidt siden. Nå ja, det skal også ret. Ja, vi kigger lige. Ja, det sidder smukt håret. Nu har vi også fisket det meste af en dag. Og vi har fået 5 indtil nu. Classic. Det skal lige være parat til. Hvad? Så kan du tage med nævnene. Så kommer vi herude. Det skal lige være parat her. Nå, den er ikke helt lille. Og så dræber vi motoren. Så kan sideplaner være sideplaner. Ej, det er kraftigt pænt, dog. Ja, der er nok en 4-5 kilo i det. Skal vi lige se her. Det ser smukt ud. Så. Ja, du skal gå derfra. Gå frem i hullet. Udenom motoren. For satan. Du fik billedet af den. Vi har bevis på. Lad den løbe lidt smule. Lad den få lidt brems. Lad den bare gå. Lad den få lidt brems. Slip den. Og vi sætter lige på pause her. Stopper optagelserne. Næste bliver billedet.